Er det fedt? Og hvem tager hun? Det er top dollar. Og det er Lærke og Sofie. Og Sofie og Lærke, hvor er det, vi er på vej hen? Rio. New York. Så er jeg Rio. Og hvad glæder jeg mest til i Rio? Bade og på sol. Og bade og på sol. Mad og sol og varme. Kom ud i junglen. Kom ud i junglen. Kom ud og dyk. Og varme. Bade. Sove. Og bade. Jeg glæder mig til at gå ind og se en god fodboldkamp. Og hvem hæpper vi på? Og hvordan kommer vi til Rio? Vi flyver. Ja. Og hvor skal vi mellemlande nogle steder? Portugal. Lissabon. Ja. Og så hvor lang tid, hvornår er vi så sådan cirka i Rio? I morgen. I morgen. Hola. Zacarias. Tudo bem? Tudo bem? Sim. Como é seu nome? Meu nome é Sagre. Olá, como é seu nome? Olá, meu nome é Emma. Ah, sim. Tudo bem? Tudo bem. Tudo bem. Skal du så ikke sige, at det går meget godt, eller sådan noget? Jamen, det er med svar. Det er det samme, som man siger. Nå, for filen. Nå, det kan jeg godt se. Så spørger jeg hele. Hvor ses der, du er lærende? Taler jeg hurtigt for at gøre det svært, at jeg udtaler det overhovedet igen? Er det svært, hvor mange år jeg er? Ja, jeg spørger, hvor du kommer fra. Hvor jeg kommer fra? Sødderbine Marken. Ingenting. En kat. Ja, Brasilien. En form. Det der, det er Europa. Er det noget land, halløj? Europa, Amerika, Grønland. Sydamerika. Okay, godt. Er den turen gået indtil videre? Ja, det er Fremhavnen. Fremhavnen? Oh! Dejligt. Jeg er træt. Har jeg sovet? Nej. Det er din første flyvetur nogensinde. Er det rigtigt? Ja. Hvordan er det gået? Har du været nervøs? Ja, og det er jeg stadigvæk. Stadigvæk nervøs? Ja. Ikke noget at være nervøs. Så er det godt, at der kun er sådan 12-13 timer tilbage. Ja, det er forfærdeligt. Jeg er næsten. Ja. Så sidder man på de videoer. Yes! Yes! Okay. Så rejser pas. Lykke. Ja, jeg tror også, at jeg pas. Passen lige skud for dig. Pas. Double three, you know. Booyah. Ej. Ej, ej, det er ikke. Ja. Nej, kom med dig. Kan jeg? Nej, kan jeg gøre det? Nej, kan jeg gøre det? Det er fordi. I Lissabon. Og hvad er klokken cirka? Den er 23. Den er 10 minutter i 23. Og hvor skal vi så hen? Så skal vi til Rio. Rio. Ja. Og hvor lang tid har vi været her? 6 timer. 6 timer. Og hvad har I fået tiden til at gå med? Sove. Det er sgu ikke godt, men vi bliver kød med en grøn skade. Så er det sgu ikke så godt. Men det skal jo faktisk. Jeg sover. Happy landing. Kom on, smoke it all. So.